Hej, jeg har filmet stort set alt fra min træning i hele uge 18, og så vil jeg prøve at kommentere lidt på det imens. Det første jeg gør til stort set hver eneste træning, det er, at jeg lige knækker ryggen med en foam roller. Det kan I se, at jeg lige gør her. Det er sådan en fast del af træningen. Og det tager sådan lige 10-20 sekunder. Noget jeg gør flere gange om ugen, det er, at jeg ruller på quads og IT-bandet. Det plejer at være noget af det, som har det med at blive stift, hvis jeg ikke ruller på det. Så det gør jeg nok. Altså i programmet står det, at jeg faktisk skal gøre det hver dag, men det bliver nok mere til 3-4 gange om ugen. Men så får hvert ben lige en ordentlig rulletur. Og jeg har selvfølgelig kun filmet det ene ben, for ellers ville det være lidt for kedeligt. Og måske skulle jeg lige sige, at til de, som ikke gider se opvarmning, så skal I spole hen til 5:25 i videoen. Fordi at de næste par minutter her, det kommer til at være ren opvarmning. Men en ordentlig rulletur på quads og IT-bandet, så er man godt i gang med opvarmning. Og det er noget, jeg gør som noget af det første. Det gør jeg, før jeg går i gang med den rigtige mobilitetstræning eller udstrækning, eller hvad man kalder det. Det kommer lige om lidt. Den øvelse, I ser her, det er Kelly Starrett's øvelse, der hedder Super Squat Hip Sequence. Og den har jeg nok brugt i et halvt års tid, tror jeg. Kæmpe fan af øvelsen, den er vildt god. Og så med tiden, så har jeg ændret lidt på den, så det er blevet sådan lidt mere min egen version af øvelsen, hvis man kan sige det sådan. Men der er sådan flere led i det, og der er sådan set 2 led, jeg faktisk efterhånden har skåret ud, som jeg ikke synes fungerede specielt godt. Men det er første led, hvor jeg står på hele foden og prøver at mobilisere lidt. Og så er det del nummer 2, hvor jeg vælter ud på foden, hvis man kan sige det sådan. Og så plejer jeg at bruge mine hænder og arme til at låse mig selv fast og trykke og holde og strække. Når jeg ligger sådan, som jeg gør der, så strækker jeg det rimelig meget ind i hoften og om i ballen. Men altså helt perfekt øvelse før en træning med squat og dødløft, og det har jeg jo altid. Så den øvelse, den laver jeg 99% af alle træninger. Det tager lige et par minutter at komme igennem. Men helt fantastisk øvelse. På det seneste har jeg set på YouTube og internettet, at flere forskellige også er begyndt at bruge øvelsen med god grund. Men det er en meget aggressiv øvelse. Jeg har før oplevet, at den har haft et lidt negativt resultat på den øvelse, jeg skulle køre bagefter, som typisk vil være squat. Fordi man er helt bollet i hoften bagefter. Så man kan godt lave den lidt mildere. En light version, om man vil. Det har jeg nogle gange gjort, simpelthen for at spare lidt, hvis man kan sige det sådan. Det er ikke så længe siden, jeg har ændret det til, at det er en lidt mildere version, faktisk bare i det hele taget. Og det er det, som I ser, jeg laver her. Så det sidste, jeg laver her, det er sådan set bare noget, jeg selv har fundet på. Det strækker i ballen. Og det er sådan, jeg lige er begyndt på et fuldtidsarbejde i en produktion. Så det er hårdt fysisk arbejde, hvor jeg står op hele dagen iført træsko. Og det er sgu ikke et særligt godt fodtøj. Og det er også lidt hårdt at stå op og arbejde en hel dag, når man ikke er vant til det. Men udover det, så er det sgu fint nok. Det I ser her, det er, at jeg foam roller på under foden. Nu kan jeg fandme ikke helt huske, hvad det overhovedet hedder. Men det gør jeg sådan
ikke så ofte, men måske en gang eller 2 i ugen, vil jeg tro. Og hvad det har ren effekt, det ved jeg sgu ikke helt, men jeg synes, det føles vildt godt at gøre det. Og nu når jeg er begyndt at arbejde, så har mine fødder været lidt ømme, og de har føltes stive under foden. Så rullede jeg sgu lige lidt. Så kan man lægge lidt vægt på benene der og trykke ned. Men det fungerer fint nok. Så går vi i gang med den rigtige træning. Og det her det er mandag, hvor jeg starter med noget rå squat, men iført flade sko i stedet for vægtløftesko, som jeg normalt ville gøre. Og det er kun uge 2 i mit mængdetræningsprogram det her, så vægtene er sgu ikke specielt tunge. Det er selvfølgelig lidt kedeligt at se på, men nu kan vi prøve at se det alligevel. Og her laver jeg 5 reps dropset til 5 reps bagefter. Jeg tror, der må være 145 kilo på, og så 10 kilo af, og så er det 135 kilo. Og så er det 5 reps mere. Og som I kan se, så er det jo rimelig let, men til gengæld rimelig hårdt på konditionen. Altså, jeg synes selv, det var let, men man er helt banket tom af luft bagefter. Men det føltes fint. Så kommer der faktisk lige en omgang igen. 5 reps, drop til 5 reps. Der er lidt mere på her. Nej, det passer sgu ikke, hvad jeg siger. Det er 4 reps, drop til 4 reps, det her. Der er 155 på. 1. Men som sagt, det føles helt fint, var let. Men er lidt hårdt at tage så mange reps, fordi det gør jeg ikke så ofte. Og så tager jeg 15 kilo af den her gang. Og så er det 140, der er på. Og så 4 reps mere. Så er det stadigvæk mandag, hvor jeg laver noget bænkpres med maksgreb og 4 sekunder op og ned. Og jeg prøvede at tælle efter, jeg har lavet videoen. Jeg får det nok til sådan cirka 4-5 sekunder. Så det gør ikke noget, at det bliver lidt længere end det, jeg har skrevet i programmet. Det gør det faktisk som regel. Men det ser jeg kun som en god ting. En helt forfærdelig øvelse. Det er fuldstændig forfærdeligt at køre langsomme øvelser, fordi at man får så meget pump og syre. Og til sidst var det faktisk lidt tungt her. Det er lidt svært, når det er så tungt. Eller når det er tungt, man må stadig kun løfte langsomt opad. Stadig mandag, og her laver jeg lidt konventionel dødløft med bredt greb på klods. Men det var helt fint, det var faktisk mega let. Og igen, 142 kilo er der på for en 3'er. Så er der her noget langsom rå squat. I dag har jeg vægtløftersko på, det har jeg normalt, men ikke i går. Og det her, det er så tirsdagens træning. Pas nummer 2 ud af 4 i den her uge. Og det er squat 4 sekunder op og ned. Og når jeg tæller det, så bliver det også sådan cirka 4 sekunder. Det er lidt sværere i squat at holde vægten, synes jeg. Men her føltes det også helt fint. En af de ting, jeg har arbejdet med lidt her på det seneste, det er at prøve at få stangen lidt længere ned på ryggen. Og det er sgu let nok på lette kilo, og det føles også fint på lette kilo, men straks der kommer lidt flere kilo på, så vil jeg være mere tilbøjelig til at smide den længere op. Og så skulle jeg egentlig også prøve at stå en lille smule bredere, men det har jeg det sgu svært ved, uden at det skal føles helt som lort. Igen. 3'er på 115 kilo. Bare fra siden af. Men altså det jeg er i gang med lige nu, det er at, måske lidt sent at sige det i videoen, men jeg har været til EM i starten af april. Så havde jeg lige en uge fri efter EM, og så gik jeg ellers i gang med mængdetræning. Normalvis træner jeg 5 gange om ugen, men jeg vil prøve i den her periode at kun træne 4 gange om ugen. Og så
så lidt uofficielt, ikke noget der er skrevet i programmet, så har jeg sagt til mig selv, at jeg vil prøve at tage ned og svømme 1 gang om ugen. Og simpelthen svømme en lille smule. Så må vi se, om jeg kan holde det. Og så laver jeg lige lidt bænkpres med håndvægte, som bænken er meget lidt incline. Men den her dag har jeg 8x8 i at holde bænkpres med håndvægte. Og det er ikke specielt tungt, men man får godt pump i brysterne. Og så samme dag har jeg bagefter smal bænkpres med benene op, hvor jeg laver 5 tollere. Og det er sgu egentlig hårdt nok, efter man har lavet de der 8x8 og 12 gentagelser det hele taget i sådan en øvelse, det er ret meget. Og nu er det her måske første eller anden sæt af de 5 sæt i alt. Men jeg kan huske på den dag, at det sidste sæt, det var faktisk rimelig tungt. De sidste par reps, de var lidt grinder, hvis man kan sige det sådan. Men det føles fint, der er 70 kilo på eller sådan noget. Så jeg kan ikke have så meget mere på, når jeg skal køre 12 gentagelser. Og så den her dag har jeg konventionelt dødløft i elastikker med pinkegreb. Det vil sige, jeg holder lidt bredere, end jeg plejer. Og så elastikkerne, de er sat op på en måde, så de slipper ret tidligt omkring knæet, lidt før knæet. Normalvis vil jeg bruge de grønne elastikker, men i den her periode bruge nogle elastikker, der er lidt løsere. Der var 180 kilo på for 6 gentagelser, og så er det supersættet med law curl, som I ser her. Hvor jeg har kørt 12'er. Jeg tror det var 4 6'er, jeg havde i dødløft, og så 4 sæt i den her maskine også af 12 gentagelser. Og det er faktisk et helt forfærdeligt supersæt, fordi man får så meget pump i baglårene. Og det her det er måske i første eller anden sæt, men jeg tror faktisk måske, at jeg failede det sidste sæt i law curl, fordi der var så meget syre. Og så er vi videre til den tredje træning i ugen, hvor jeg her laver, det er faktisk lidt samme princip som dødløften I så lige før. Squat med elastikker, der slipper tidligt, cirka 2/3 over bevægelsen. Og så vil jeg normalt også bruge de grønne elastikker her, men jeg bruger dem der er en tand mindre, altså de lille af. Så laver jeg her, jeg tror jeg havde 5x5 i den her dag, eller på den her dag. Føltes fint nok. Og så faktisk, også her er det så supersættet med leg extensions. Det er ikke specielt tungt, men får et fint pump i quads og kan rigtig mærke det inde i VMO, når jeg kører den her øvelse. Så det er et fint supersæt, jeg kører der. Og så har jeg lidt... jeg kunne sgu ikke helt finde en opsætning til, hvordan fanden jeg skulle køre den her øvelse. Men det er bænkpres med maksgreb, langsomt excentrisk til pins, hvor jeg så slipper spændet. Jeg vil gerne holde vægten cirka 3 sekunder ned, og så lige slippe spændingen i musklerne, og så trykke den op igen. Jeg kunne ikke rigtig lige finde en måde at sætte det op på, så blev det lige sådan her. Det fungerer fint nok, men vægten kan godt komme til at rulle lidt. Ja, lige der. Vægten kommer til at rulle lidt i bunden. Og så glemte jeg faktisk at køre den der øvelse samme dag. Så må jeg lige køre den en anden dag. Og så har jeg så sat videoen ind her i stedet for. Men bare noget siddende skulderpres. Ikke noget specielt. Er lidt hårdere, når det er bag nakken. Ja, og så Mathias, som I ser i videoen her, han spurgte, om han måtte photobombe min video. Og det sagde jeg ja til. Og det gjorde han så. Den her øvelse, det er klassisk dødløft til pins. Sådan 3/4 af bevægelsen, vil jeg tro. Og så er det meningen, at jeg lige skal holde spændet sådan 2-3 sekunder. Og den her øvelse, den er helt forfærdelig for ens traps. Jeg kan huske dagen efter, i sidste uge, var jeg helt hysterisk i traps. Her samme øvelse, men filmet forfra. Der er 162 kilo på, eller sådan noget. Ja. 2 træer havde jeg som topset, og så nogle back-offset bagefter.
jeg lidt bench rows. Det har jeg 2 gange om ugen. Har ikke filmet det den anden gang. Men her har jeg 65 kilo på, og så kørte jeg 4 15'ere. Og 15 gentagelser, det er fandme meget. Jeg prøver at køre den så, med så få pauser som jeg kan, men nu kan jeg ikke helt huske, hvad sæt det var. Det var i hvert fald ikke et af de sidste. Men der er vel sådan 2 til 3 pauser undervejs, tror jeg. Men det værste, det er faktisk biceps af den her øvelse, fordi man får vildt meget syre i biceps. Det er så for dagens træning, som så blev lørdag i stedet for fredag. Men det sidste pas i den her uge, front squat. 3'er på 135. Føles ikke helt lige så godt som i sidste uge. Men er stadig sådan rimelig let. Man kan se, det er lidt skævt. Det har jeg altid døje med front squat. At den ene albu er længere ned end den anden. Og så igen 135 kilo for en 3'er. I baggrunden kan I se Thomas, en ung styrkeløfter vi har i klubben, som er meget opsat på at blive stærkere. Så jeg prøver at hjælpe ham lidt. Jeg ser det herfra, så synes jeg, at det ser meget godt ud. Meget oprejst og ikke så meget pjat. Og så lavede jeg... nu prøvede jeg lige at filme mit opspænd også. Det er så sådan, jeg laver opspænd, og det fungerer sgu meget fint. Jeg er sådan rimelig tilfreds med det, hvordan det er rå. Det er så altid sværere, når man har trøje på. Der er meget at arbejde med, men sådan rå, så er jeg sgu egentlig meget tilfreds. Men her har jeg 4 for 80 kilo i pinky grip bænkpres med elastikker. Og elastikkerne de er en tand tykkere, end jeg sådan ellers før i tiden har brugt. Og det var sgu ret tungt den dag der, synes jeg, i dag. Og så supersæt er det med pækdæk i den her periode. Og jeg har sgu prøvet alle mulige forskellige variationer af flies. Jeg synes ikke rigtig, det er skide godt. Cable flies er okay. Både stående og liggende, men flies med håndvægte, det virker sgu ikke rigtig for mig. Og så er det her sumo-dødløft på klods, 4 sekunder ned. Sindssygt god øvelse, men hold kæft, hvor er den træls. Træls og irriterende at køre. Men det gik fint i dag, en del bedre end sidste uge. Og føltes heller ikke helt lige så hårdt. Og formen den forbedrer sig rigtig meget uge fra uge til uge. Og der er 172 kilo på. For 3 reps. Og så det samme her, men filmet fra siden af. Og det er sjovt, det føles faktisk bedst på første rep, og så dårligere på anden, og endnu dårligere på tredje. Men når jeg ser videoen, så ser det faktisk ud til, at det bliver bedre og bedre rep for rep. Hvilket jo ikke helt hænger sammen. Så har jeg her halvsumo-dødløft på klods med 5 sekunders koncentrisk. Det er sådan set ikke så slemt. Jeg står lidt smallere end før, og så prøver jeg at gøre den 5 sekunder opad. Kommer til at ryste lidt. Så til sidst der har jeg det normale tempo på, fordi det føles helt mærkeligt i toppen ellers. Men 3 gentagelser. Cirka 5 sekunder, tror jeg.